Nej. En helt vild lille en, ikke? Jo, sådan 65. Ja, det er en fandme ikke mere der. Den er ikke engang 60. Jeg har endda et målbånd. Det tror jeg sagde med, det er en undermåler, Chris. Det går godt. Det tror jeg. Det var den, jeg havde på. Tror du? Ja. Og det er også den størrelse? Jeg vil skyde den til, det var sådan her. Så du den inden den blev på? Var den oppe og vende der, eller Var hvad? den oppe og vende lige inden den hoppede af. Nå. Fanden får vi den ind. Ja. Det er bare med at få holde på, de er jo helt vilde i dag. Det kan også sagtens være flere på at fiske af heroppe fra, og så hen igen, når han lige... Var det over under faskinen, Chris? Ja. Det var lige her, jeg fandt den. Jeg havde den på lige der, og fandt den på. Flot. Kæft, den er lille. Den er 50 cm. Jeg fandt den endnu flot. Det er den. Men prøv lige, vi skal næsten måle den lige, Chris, fordi jeg har det sjældent til så lille en laks. Men vi kan ikke få den ind, eller hvad? Jeg fandt op i linjen. Ja, så må vi lige satse på den, så finder jeg lige målebånd. Du kan holde den der her. Ja, det Så det kunne være sjovt lige at få mål på en, Chris, fordi den ser godt nok lille ud. Ja. Så er der ikke haft med netnummer, den ser nogenlunde forud. Det ser ud som om, der sidder en anden krog i munden på. Det gør der kraftedeme. Ja, det gør det da godt, ikke? Det er lige et hul i stangen, ja. Det er kraftigt med noget med krog i munden på. Det er helt vildt, ikke? Det er helt vanvittigt. 58. Ja. Må jeg låne den tang der lige? Den er 55. Den er fandme også nok til den. Men den er sataneme flot. Jamen, simpelthen lige. Så kan du også lige tage den anden ud. Ja. Sådan. Ja. Wow.